Spar mig for dit evindelige ævl. Du har alt med knald på, Hans Didrik. Hvad laver du? Jeg har gjort hjemmet ubeboeligt. Vejen er bane for et Føtex. I må genhuses. Du og svigerfar på plejehjem. Og Sanne, ja, det må vi finde ud af. Men nu er jeg lykkelig for at kunne sige... Ja, det er Kleinkopf. Jeg har glædeligt nyt. Hvad siger de? Jamen, det kan de da ikke. Nu har jeg lige sprængt i Ringsted. Jamen. Det tragiske farvel til den politiske karriere for Hans Didrik Kleinkopf blev alligevel historien om, hvordan et nyt socialt, flere generationer fandt sammen i et nyt socialt eksperiment, et flergenerationers kollektiv. Den unge frøken Sanne havde nu tjent så mange penge, at hun droppede sin karriere som glædespige. Og nu glædede hun kun den halvdumme Ejgil, som fik job som julemand og flaskedreng i det nye Føtex. Ja, frøken Sanne begyndte på universitetet, og hun har opdaget nye sider af sprogene, men hun underholdt dog gerne med, hvad de også kunne betyde. Ellinor Halmqvist, hun fik omstødt salgsaftalen mellem Gregers Halmqvist og Hans Didrik Kleinkopf. Forsikringspengene, de blev brugt til at sætte huset i stand og gøre plads til de nye beboere. Gregers Halmqvist. Ja, sådan er livet jo. Ja, jeg har flødestrumskager med. Gregers Halmqvist. Han kan til tider være lidt anstrengende. Alligevel, så er det opmuntrende at se, hvordan han nu er blomstret op. Hvor er posten? Bare på krudtet, Halmqvist, din gamle nar. Hans Didrik Kleinkopf, som sagt blev Føtex-sagen farvel til politik, men også farvel til det gamle liv. Det rablede fuldstændig for ham. For hans kone Yvonne, hun driver nu virksomheden alene, og hun kommer kun sjældent på besøg. I sidste uge, der blev han umyndiggjort. Hans mentaltilstand er rykket 40 år tilbage. Kommunen har tilbudt ham en plads på det udmærkede plejehjem Lærkely. Men det har kollektivet modsat sig. I stedet har man atter fået hjemmehjælp i den gamle villa. Rejse, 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 op ad kaffe, op ad bille, og nogen til læg. Hvad så, lille bitte mand? Ej, har du nu leget med ild igen? Skal vi i bad? Og den her historie, den kom vel ikke i Ekstrabladet, tror I vel? Nej, selvfølgelig gør I ikke det. Ekstrabladet gider nemlig ikke at spille spalteplads på at fortælle glade historier. Nej, de kun svælge sig i andres ulykke, ikke sandt? Og det har I sikkert ret i. Ja, jeg vil skide det blad i stykke. Og sådan lever vi lykkeligt til, da fuglene må vide, hvor længe.
Det har Føtex. Bravo! Det er så for lov at se min håndboldkamp færdig. Det er nok ved at være slut nu.